er jeg ved Kasper her, og han har en lyskenskade, en overbelastning i lysken, og han er fodboldspiller, og det passer meget godt sammen. Altså ofte så overbelastning med fodboldspillere, det er lysken. Knæ, hvor det er springerknæ eller løberknæ, det er håndboldspillere eller basketspillere. Skulder, det er også oftest håndbold eller badminton. Men det er sådan det, jeg ser mest der omkring knæ, lyske eller skulder. Og så har vi så selvfølgelig de her skinnebensbetændelser, som er helt forfærdelige, som de alle sammen får. Jeg har faktisk en overbelastningsskade af skinnebensbetændelse, og det kom bare fordi, at jeg trænede rigtig meget. Og så har jeg også haft springerknæ, og det fik jeg også på grund af overbelastning, på grund af overbelastning på grund af meget træning. Nu er jeg lige ved Kasper her, som ikke holdt i tide. Han har faktisk haft ondt i lysken i snart 2 år, hvor han ligesom blev ved, selvom at det gjorde ondt. Og til sidst så bliver det kronisk faktisk, så det er meget svært at komme af med. Og nogle de skal helt derhen, hvor de skal have en operation for, at de kommer af med den. Inflammationen den sidder så meget på senerne, at det ligesom der er ikke nok til, at de holder igen med at træne så meget og få behandlinger. Men at der skal mere til, så det er alvorligt. Problemet hernede det er, at eleverne kommer herned og skal træne 5 gange om ugen. Og det er der nogen, der slet ikke er vant til. Og der vil jeg sige, der skal man være meget påpasselig. Og vi er heller ikke gode nok til det hernede. Men man skal faktisk sørge for, at træningerne, at de ikke får så mange træninger lige fra starten af, hvis man ikke har været vant til det. Og så bygge det op efterhånden. Og samtidig så er det så vigtigt, at man får noget skadeforebyggelse ind imellem. Og at når tegnene er der, at man går videre og siger det til sin træner eller til mig. Og så må vi så nedsætte træningen derefter.